hi-hat. Jeg har fået en pakke. Så skal vi se, om vi kan gætte, hvad det er. Fra PostNord. Lige kommet. Ja. Jeg skal lige bruge for en kniv. Ja, den der. Og der. Den der. Wow. Rigtig sager. Der. Ja. Der. Så tror jeg på, at vi... Så tror jeg på, at den er åben. Ja. Så har jeg nogle klistermærker. Er der mere klister? Jeg tror på, det er en bog måske. Wow. Fedt. Og så har vi selvfølgelig det, som man kom for. Jeg vil gerne være meget forsigtig lige nu. Det er, mens jeg bruger en kniv. Og lige se det der. Det her er design seriøst. Og så det her. Oh my god. Jeg har lige min Nintendo her. Så lige plop den ind. Der er ikke noget. Lidt tættere. Op på det her i fokus. The new game. One player. For det er Luigi. Det var det. Ja. Det nye spil. Super Mario Bros. Wonder. Jeg ved ikke, om jeg er den første. Sikkert ikke. Lige kommet ud.